hedder Bea, jeg kommer fra Sønderborg, og jeg er 18 år. Og jeg hedder Maria, jeg kommer fra Haderslev, og jeg er 17 år. Du skal ikke fuck med os. Hold afstand. Vi hænger bare ud i ghettoen, og så er det der, hvor vi får lavet musik, freestylet med andre, vi kender og sådan. Vi har rappet sådan i 2 år sammen. Nu har Danmark fået det, de har brug for. Noget helt nyt revolutionerende. Hvad er det? Let them wait for the reveal scene. Now I'm about to put me in multiple spots. It's lyrical pox in your grill, meaning I'm ill. I will not heal. I am from Southside of DC. That means I only know how to go until I'm on. Det handler om penge, luksusliv, hygge. Køre rundt i en Audi og synge sang. Og rap sang. Det er det handler om. Hej. Yes. Hej, piger. Wow, sokker i sandalerne. Jeg nåede ikke lige at skifte sko. Og glemt at skifte sko. Ja. Det er sejt. Hvor kender I hinanden fra alle sammen? Jeg er producer. Du er producer? Ja. Mødte hinanden på lukket afdeling. Har I mødt hinanden der, eller hvordan? Nej, vi har mødt gennem en veninde. Ja. I virker sindssygt street. Sådan nogle andre. Vi er street, vi er fra ghettoen. Eller jeg er fra ghettoen, faktisk. ghettoen? Hvor er det ghetto? I Sønderborg. Ja. Hvad, så går I rundt og banker folk, eller hvad? Nej, vi kan ikke den livsstil. Ikke den der. Skutter nogle gange, men ikke det der kriminalitet. Var det godt? Det er vores stil. Gid I var gode, altså, fordi I har da personlighed. Det var, man skulle sige, ja. Tak. Okay, god Må vi fornøjelse. synge? Skal vi synge? Ja, gør jeg. Okay. Nu bliver det vildt. Den kender du måske, eller hvad? Ja. Jeg skal lige have det ud. Sort penge for GSU. Gjort det længe, vi er glemt nu. Fuck industrien og hver kat nu. Gør det til gaden og ghetto. Fede episoder, skud på dine ruder. Mennesker, der glemt, at de Gud vi betror. Imens de forventer at kulder flå råder. Så vent de spændt på din gutter forstår mig. Ja. I gang? Stop mig, for de har lige lov til at se mig som offer. Knokler, jeg går hårdt ind. Tænker kun på sædler. Vil lave penge for alt. Kan man rigtig se den skinne nu? Rødre, fucker er en falskmand. Og jeg ser, de snakker. Siger mig ingenting. For vi knokler hårdt. Trykker sædler her omkring. Okay. Tak, piger. Det var så det. Vi lide det, eller hvad? Jeg kan godt lide jer. Altså, Det er fuldstændig rigtigt, ja. jeg synes, at I har et eller andet. I ser fede ud. Altså, du ligner på en eller anden måde Lana Del Rey, og du har også et eller andet sejt sok i sandal look kørende. Er du bare Lana Del Rey, og jeg sok i sandal? Dem vil jeg også ligesom blive småfornærmet over det der. I ultraægte, I ultraautentiske, og i ungdommen, og i alt det der. Altså, så det kører for jer, ikke? Det gør det. Ja, Men det lyder jo ikke så fedt. Nej. Der skal arbejdes. Ja, så kan I arbejde med os jo. I har også til gengæld et eller andet, som alle mulige kedelige gode ikke har. I får et ja her, fordi når I kommer, må I komme med et eller andet. Jeg elsker Bare fordi I har noget udstråling. Piger. Ja. Vil I også arbejde for det så? Det er det, vi kæmper for. Vi vil nå op til toppen. Vi vil gerne... Ja, bevis noget. Kom nu, Nat. Kom nu. Til gengæld giver jeg et ja. Luksus. Okay, det var 2 ja, så fint, så tager I bare et ja til, bare fordi I er for sindssygt. Okay, men... Sindssygt, men der kan man snakke om, hvor langt man kommer med personlighed. Okay, så afsted, tøser! Jeg gider ikke køre traktor eller være doktor. Hvorfor skulle jeg det, når jeg vil videre i X-Factor? Nå, på den anden side er det det mest underholdende, der er sket i regelandsøget. Og man har heller ikke lyst til ikke at se dem igen. Nej, det er det. Det er bare det. Det kommer også, når de er ved at tømme dit hjem i morgen tidlig. Luksus, vi er kommet videre i X-Factor. Luksus, mand. Ses.